Du skal næsten fraps det. Det var sådan, det er ligesom PV det her. Fuck. Ja, min lich spawn er også snart klar, så kan jeg selfie lidt igen. Det var sådan et problem, at han kan grip mig om lidt. Og han får her meget attack power af det der. Fuh. Gå nu væk. Ej, hvor jeg ikke orker det der. Haha. Han grippede mig, da jeg var immune. Fucking OP.